Hey Johnny. Ja? Hvis du gør noget mærkeligt. Åh, det var sygt mærkeligt. Hey Johnny. Ja? Vidste du godt, at man godt kan føle sig ensom, selvom at man har en ven? Ja, det vidste jeg faktisk godt. Jeg føler selv, jeg har prøvet. Du er ikke den eneste, for der er et barn her, der har det på samme måde. Jeg er i en gruppe i klassen, men føler mig stadig udenfor. Jeg tror godt selv, at jeg kan genkende den følelse. Da jeg var yngre, der har jeg også været meget i tvivl om, om de folk, jeg var venner med, faktisk kunne lide mig. Ja, også fordi, så går man ind på stories og ser, at alle laver noget, og så kan jeg også bare huske følelsen af, okay, hvor er jeg i alt det her? Fordi man bare lå der og kiggede på så mange ting, der foregik på samme tid, uden ligesom at være til stede. Men er det okay at have det sådan, og skal man sige det til sine venner? Det er spurgt en flok fra 7. klasse om, og det kommer her. Hvis der er ens venner er sammen efter skole, og man ikke er med, kan man godt føle sig meget ensom. Man kan føle sig ensom, hvis man bliver drillet med noget af sine venner. Selvom man ved, at man kan snakke med dem, og sådan, så er det ikke altid, det sådan helt kan føle, som om de forstår, hvad man siger. Det er selvfølgelig bedst at snakke med nogen om det. Man burde da sige til dem, at man godt kunne føle sig lidt ensom. Jeg spørger dem, om de godt kan snakke lidt mere med en. Jeg føler mig ensom, skal vi lave et eller andet? Eller man kan sige det til en lærer eller sine forældre. Eller måske prøve at finde et eller andet sådan at gå til eller sådan noget. Sådan prøve at finde nogle nye venner et andet sted eller et eller andet sådan. Så hvad har vi egentlig lært om ensomhed? Vi har jo lært virkelig meget, men vi har specielt lært de her tre ting. 1. Det er en følelse, som alle mennesker kan opleve. 2. Det er vigtigt, at du tager følelsen alvorligt. Og 3. Hvis at du går og føler dig ensom, så er det vigtigt, at du siger det til nogen, sådan så du kan få noget hjælp og noget forståelse. Hvis du er ensom, så husk, du er virkelig ikke alene. Og du er ligesom du skal være, selvom det måske ikke altid kan føles sådan. Og husk, at du altid kan ringe til børnetelefonen. Der er åbent døgnet rundt, det er helt gratis, og det er helt anonymt. Ses. Thanks.